Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Det er en rigtig lækker bisken, der venter os i Champions League, når Chelsea tager imod Paris Saint-Germain. Vi husker måske den første kamp, stod det jo 1-1 i Paris, så det er en rigtig, rigtig åben affære, vi skal til i London på Stamford Bridge. Sidste år vandt Chelsea 2-0 hjemme, da de havde tabt i Paris. Der var de presset til at vinde med to mål efter 3-1 nederlag i Paris. Nu kan de nøjes med 0-0 eller en smal sejr. Hvem har du som favorit i den kamp her, Mikkel? Chelsea vil nok være favorit, også fordi de har et bedre hold, end de havde sidste sæson. Altså, de har fået Costa op foran, som scorer mål. De havde ingen angriber i sidste sæson, som kunne score. Dembélé bare kom så ind og score, men ellers havde de jo ikke nogen, han stolede på, Mourinho. De har Matic, som ikke må spille Champions League i sidste sæson. De har Fabregas, som er deres store kreatør. Så de har et langt bedre hold, Chelsea, end i sidste sæson. Og der er Paris måske nogenlunde det samme, men jeg kan godt se den her kamp. Mourinho, han er fuldstændig ligeglad med underholdningsværdien. Han, sidste år skulle han ud og jagte det lidt mere i år, så han kan godt finde på at sende Chelsea-holdet bare at gå ud og stå, som vi så dem i Capital One Cup-finalen mod Tottenham. Stå godt defensivt, satse på en omstilling og score et enkelt mål. Paris laver måske fejl i det defensive, og så ellers så bare kører den hjem, selvom det er foran eget publikum. Han er fuldstændig ligeglad. Men er de gode nok til det, Chelsea, eller omvendt, hvis er Paris ikke stærke nok til med nogle af de offensive kræfter til at lave den der enkeltmandspræstation og få scoret det der ene mål, der så vil vinde rundt på Mourinhos regnestykke? Og det er jo det, der er problemet, nemlig. Du er fuldstændig ret. Hvis man så den første kamp, der forsøgte han det jo også, Mourinho, men der kunne de bare slet ikke afvise Paris. Paris havde masser af chancer, de havde masser af indlæg. Ibrahimovic vandt jo stort set alt i luften over de to store midterforsvar derinde, og Cavani spillede. Altså, jeg plejer at synes, at han er den mest overvurderede spiller i Europa, for han spiller aldrig godt, når man ser ham i Champions League, men han spillede faktisk rigtig godt der. Så de har nogle store individualister derop, Paris. Og der er måske noget fedus i, at Chelsea ikke er helt så solide, som de har været tidligere under Mourinho. Og inden vi snakker lidt videre med den analyse, Per, oddsfordelingen, jeg er ikke i tvivl om, at Chelsea er favoritter i kraft af hjemmebanen. Hvor store favoritter er de? Lidt for store i min bog. Og lidt for store betyder det under odds 2. 1,90 på en Chelsea-sejr, 3,40 på uafgjort og 4,4 på en sejr til PSG. Men er det fordi, der er det her 0-0-resultat, ja, som også vil sende Chelsea videre, du synes, at 1,90 er lidt for, jeg synes, lidt det, for lille? Jeg synes, det er for lavt. Hvis jeg skulle sætte en hund på den her kamp, så ville kynikeren komme op i mig og så sige, at Mourinho han vinder den her fodboldkamp på et sent mål, og så vinder Chelsea den her kamp med 1-0, efter at Paris har moset på og er blevet afvist. Og så laver Mourinho det, som Mourinho altid gør med Chelsea. Og der er jo netop træneren, der kan blive afgørende. Mourinho har bare så meget erfaring i de her kampe mod andre gode hold, der vinder han jo stort set altid, fordi han er så dygtig til at sætte sit hold op taktisk. De har haft en hel uge, det skal man også tænke på. De har haft en uge før den her kamp, de har ikke spillet i weekenden, og det, sådan her, det havde de jo også før den første kamp. Så Chelsea har bare fantastiske muligheder til at forberede sig i forhold til Paris, som spiller hele tiden og også spiller i ligaen. Og så må man også bare sige forskellen på manager. Blank har ingen erfaring i de her kampe, har også lavet nogle taktiske fejl, gjorde det også i sidste sæson. Så Mourinho han har en klart større kapacitet til de her kampe end Blank. Og udover det, at de ikke har spillet en hel uge Chelsea, og der er fuld gang i den franske liga, så Chelsea er også godt på vej mod det engelske mesterskab, og det er Paris jo absolut ikke i den franske liga. De halter efter. Så der er også vigtige kampe der, altså mod de andre tophold. Ja, det er det. De bliver nødt til at stille med stort set stærkeste hold i mange af kampene. Nu sparer de lidt her weekend, men ellers så bliver de nødt til at spille med mange af stjernerne, fordi de hænger lidt efter der. Det er tættere, end de egentlig selv havde forventet, fordi de ikke spillede en særlig god første halvdel af sæsonen. Og som jeg hører, jeg tog en kamp med få mål. Jeg synes, det ligger til det. Jeg kan ikke se det her inden som et mål. Okay. Også fordi, ja, PSG havde masser af chancer, men de var jo håbløst ineffektive. Og hvis det er sådan, at det, som franskmændene skal hænge deres hat på, det er de der, at det skal være enkeltmandspræstationerne. Vi bliver ved med at efterlyse. Jeg ved godt, at Zlatan er en af de bedste spillere i verden nogensinde ever. Hvad han mangler, det er at vise Zlatans kvaliteter i en kamp mod et af de store hold. Det her vil være en rigtig god idé at gøre det i den her kamp, så kan han i den grad gøre sig udødelig. Zlatan går ind og scorer 2 eller 3 mål og sender Chelsea ud. Men vi har bare ikke set præcedens for det, så spørgsmålet er, har du lyst til at gamble på det? Nej, det er det, og det er jo alt det, der er intet for Paris, det skal man også huske, du er fuldstændig ret. Zlatan er ved at komme op i årene. Det skal være nu, han begynder at vise noget på det allerhøjeste niveau på de afgørende kampe i Champions League. Og så også Paris med det her financial fair play, hvor de ikke rigtig bare kan gå ud og købe dyre spillere. Nu skal de balancere det lidt mere. Der kommer andre klubber tættere på, som gør det godt. Så for både Paris og for Zlatan, så er det måske sidste skud i bøssen for at være rigtig tæt på et Champions League, tror jeg. Men du tror altså, at Mourinho han siger, ved du hvad, vi har 0-0, så er vi videre, og kan vi få en smal 1-0, så er det selvfølgelig også rigtig, rigtig godt. Men
du tror ikke, at han vil gå ud og prøve at lægge pres på pariserne og sige, at vi kommer lige foran 1-0, og så sætter vi jer under pres i den her kamp? Det tror jeg ikke. Det kan godt være, han gør det i de første 5-10 minutter for lige at overraske. Men ellers så tror jeg, at det bliver et defensivt koncept. Det tror jeg stensikkert. Og det har vi set, at man blev også lidt overrasket i Capital One Cup-finalen mod Tottenham. Han giver Tottenham så meget respekt. Altså, han stiller op så defensivt, lader Tottenham have bolden hele tiden. Han er ligeglad med Mourinho i de her kampe. Hvis han tror, at det er det, der giver ham resultatet, så ved man også, at han har nogle spillere op foran, som kan afgøre kampen, man nu siger op foran. Det er jo faktisk forsvarsspillerne, der afgør flest kampe i øjeblikket for Chelsea. Herefter nytår er det faktisk flere forsvarsspillere, eller forsvarskæden har scoret flere mål, end de offensive kræfter. Så han har folk, der kan score mål, også på dødbolde. Chelsea altså med besøg af Paris Saint-Germain. Husk, et af dine første kampe, det vil sige Chelsea videre med 0-0 i reglen med udebanemål, men må ikke, at den gode mål, de nu gerne lige vil have puttet en enkelt ind, bare lige for at være helt sikker på, at de nu også kommer videre. Mikkel tror på et ret defensivt udgangspunkt. Per synes stadig også er lidt for lavt, så du hælder lidt til det der kryds, måske 0-0 eller en smal 1-0 sejr. Jeg vil gå efter en smal sejr til Chelsea. Og så er der måske lige en ting, jeg vil kigge lidt på. Alt afhængig af, hvilken dommerlinje, der bliver lagt. Altså, jeg synes også, at vi stod og talte om det i den første kamp, hvor jeg sagde, at det kunne godt gå hen og blive grimt med en masse kort. Det blev ikke så grimt, som vi havde regnet med, men nu, hvor det virkelig gælder, jeg tror stadigvæk, man skal holde godt øje med den duel, der hedder David Luiz mod Diego Costa. Og jeg kunne godt forestille mig, at der er mere end end en 4-5 gule kort i den her kamp. Jeg tror, i en kamp som den her, skal der ikke ret meget til for, at den virkelig får tænding. Så hold lige øje med de vedmålstyper, der ligger under disciplinær spil. Et godt tip over fra Per Marksen her på kampen mellem Chelsea og Paris Saint-Germain. Når det er Champions League, så husk, så ved I jo godt, der er masser af spilmuligheder. Flere 100 plejer der være inde på unibet.dk, samme sted, der er jo der mange flere af de her spiltips og analyser fra os i studiet.